Also, yeah, that Solan also has turned 50. Today we are here to celebrate your 5th birthday. It's hard to say how much you mean for us, but I'll try my best. You competed in Taekwondo and you're fighting against opponents that is around maybe 20 centimeters taller than you. And I remember how you got the kick in your head, but you keep on fighting, and you fought bravely, and you were announced the best fighter in that tournament. And you got a fighter okay with you. I remember that. The right path, and and you were there when we needed you. And then I always remember that time, the first time when I saw Ming coming out from your room. More details, please. And later you moved to Copenhagen. Happy birthday, sis. So, ladies and gentlemen, once upon a time there was this girl. All she liked was got two lovely brothers, Janu and Jiho. Our parents told her to take good care of their little brothers, and it's something like taking good care, Janu wash up, Jiho do this, Janu do that. The thing about working in the restaurant is that she got tipped a lot. A lot of time. And every time she got tipped, then she would, put the money in the piggy bank, and when the piggy bank was full, then she would go to the bank and deposit. And there should be actually lots of money. But the funny thing is, every time she deposited the money, she always thought the bank cheated or scammed her. There wasn't that much money in that piggy bank. She knew it wasn't the bank who scammed her, it was her brother. So today, dear sister, We're praying for this dinner. Happy birthday, happy 60-year birthday. We love you. En gave til dig er svær at finde. Næsten sværere end lotto at vinde. Vi er dog kommet på noget, som kræver, at du og Ming om aftenen snaver. Op til dig og Ming, om vi vil være fræk. Du og Ming skal en weekend finde. Datoen vil jeg dog straks begge finde. Sammen kører vi 4 til nord, og også på samme hotel vi bor. Vi skal kun afsted i 2 dage og en enkelt nat. Ja, også med Ming, din kæreste skat. Det er nemlig vores mission, at I endelig får prøvet fusion. Vi ved ikke, hvad fremtiden vil byde, men livet skal vi bestemt møde. Vi håber, at vi sammen får gode minder. Glæde i jeres øjne, mund og kinder. Vi finder er næsten bedre, end når man fælser i vores liv. Vi håber på en skøn og videre en aften sammen her. Tak i
Borrow på dansk, so I'm so sorry for the not Danish speaking. Ja, først og fremmest vil jeg gerne sige tillykke med de 50 år, som du fyldte her i torsdags. Og det var en dejlig dag, lidt mere stille og roligt end i dag er, hvor vi egentlig bare hyggede med nærmest familie, spiste noget godt mad og gik en tur i solen. Og ja, jeg håber ikke, det kommer bag på nogen, at vi i dag fejrer mors fødselsdag, for det stod jo kun med en lille kryptisk antydning i invitationen, at det er altså fordi, at vi fejrer mor i dag. Men det er jo også noget, som kendetegner dig og far. Det er, at I jo faktisk ikke vil drage alt for meget opmærksomhed hen på jer selv og være midtpunktet. Men jeres største fokus er, at venner og familie hygger sig, og alle har det godt. Jeg selv på din fødselsdag der i torsdags, der spurgte mor alle os andre, hvad vi ville have til middag, selvom alle ved, at det er fødselaren, der får lov til at bestemme på sin dag. Og det er jo netop noget, som kendetegner dig, mor. Det er, at du nemlig prioriterer og kærer for din familie. Og det er også en af de vigtigste ting, du har lært os. Og dig og far, I var jo de første i jeres generation til at få børn. Så I var meget unge forældre. Og ikke nok med, at I blev forældre til en, så kom vi jo som en pakkeløsning. Og I var jo stadig under uddannelse, og havde måske ikke fundet jer helt til rette i livet endnu. Men alligevel, så føler vi aldrig, at vi har manglet noget. Og nu hvor vi er blevet ældre, der kan vi jo se alle de ofringer, I har gjort for os. Et eksempel er fra den lille lejlighed i Hvidovre, som vi boede de første 3-4 år. Hvor at der var kun et soveværelse, som Yller og jeg fik. Og det betød jo så, at dig og far I sov på sovesofaen ude i stuen. Men det var jo aldrig noget, vi tænkte over. Fordi at når vi vågnede, så var den jo allerede slået sammen igen. Og det er jo bare et eksempel ud af mange. Og det har jo nok heller ikke været helt let. Og selvom vi nogle gange er nogle brokkebrødre, så skal I vide, at vi er rigtig taknemmelige for alle de ofringer, I har gjort for os. Ja, og dengang der kunne det jo heller ikke undgås, at I også blev nødt til at ofre rigtig meget tid. Hvilket betød så, at familien trådte til. Og det var især Barbara og Barlang, som støttede jer. Og så blev Storegugge og Lillegugge jo nærmest vores... altså de voksede jo op som vores storebrødre, og det ville vi heller ikke være foruden. Så det har jo altid været tydeligt for os, at vores tætte familie har været stor, og det er jo også takket familien og den kærlighed, vi har fået, at vi er blevet opdraget med en meget stærk følelse af fællesskab, og vi er i hvert fald meget stolte af den familie, som de er en del af. Og så ikke kun har dig og far jo givet os et meget stærkt familiesammenhold, men som børn, så har vi heller ikke kunnet bede om en mere involveret mor. Du var jo for eksempel med i forældrerådet på skift i begge Jasmin og jegs klasse gennem 9 år, og så samtidig også i Noahs forældreråd i nogle af årene. Og der så jeg jo også, at mine klassekammerater så dig som en forælder, de kunne komme til, fordi de følte sig trygge hos dig, hvis der var noget galt, eller hvis de bare manglede en til sodavand. Men det var altså med til at give os det bedste sociale fællesskab som børn. Og det er jo en generel ting, at du altid har prioriteret fællesskabet højt. Det er i hvert fald de færreste af mine venner, der kan sige, at de har været på sommerhustur med 20-30 familiemedlemmer, eller i Tyskland med flere fætre og kusiner. Og så har der jo også været sommerhusturene, både med Heike og Hunke, men også, den havde vores eget sommerhus i Sverige, som vi også tog til et par gange sammen med Shania. Og så også alle campingturene sammen med
Ulla og Jackie. Og det har jo blandt andet kunne lade sig gøre, fordi du har været en aktiv bidrager til sociale arrangementer, uanset om det har været med familie, venner eller vores klassefællesskab. Og dit engagement har jo resulteret i, at vi står tilbage med en meget mindeværdig barndom, som vi gerne vil takke dig for. Og det er også derfor, jeg tror på, at vi er samlet så mange mennesker her i dag. Både fordi vi har en meget stor familie, men også fordi du altid bidrager til den gode stemning, og at du gør et indtryk og betyder meget for mange mennesker. Og selvom vi ikke altid viser det, eller fortæller, hvor meget vi værdsætter alt, hvad du gør, så skal du vide, at det har været uundværligt, at du har opdraget os til, at det er okay ikke at være helt perfekt. At det hele nok skulle gå, selvom vi ikke fik 12, måske endda heller ikke 10. Men du har lært os, at det er okay at vælge med hjertet, og vigtigheden i at være vedholdende og ihærdige i det, vi sætter os for. Og når vi har været i tvivl om vores egne evner, så har vi lært os værdien i, at hvis vi er stolte af vores indsats, så er det også godt nok. Og det har givet os en ro og tid til at finde vores rigtige hylde, som jeg også er sikker på, at Noah han værdsætter, og kommer til at værdsætte de valg, han skal tage. Og selvom at vi ikke bor hjemme mere, og Noah han snart tager på efterskole, så skal du vide, at din råd og din og fars kærlighed gør, at vi med tryghed kan gå ud i verden. Fordi at vi ved, at I altid vil være der, hvis alting brænder. Så på det ord, der vil jeg gerne have I alle rejse jeres glas. Skål på vores bror. Skål! Og så og så har vi også lige et indslag, som Biller har forberedt. No, just enjoy it. Gray are painting colors. She made you stay like all the others. Clean cut, buttoned up, murdered you in cold blood. But I brought you back to life. Tattoos, who knew you were such a bad dude? Yeah, we're gonna be alright. Hey, they call it chaos, me I call it love. It don't have to make sense, let them stare at us. If your love is poison, down the hatch, 'cause we're a match made in LA. She made you feel like you had been need her. Now you're looking hot and so unbothered. Funny how even now she thinks you'll come back around.